Det var det seriøst. Jeg får et fucking stort chok. Han løber seriøst bare sådan... Altså, det er seriøst. Det er ikke en fucking best play, hvis ikke jeg er dræbt i det. Jeg bliver 100, hvis det er mig igen, seriøst. Ja, jeg svæver så meget. Så er det mig igen, seriøst. Okay. Hvad er oddsene for, at ACDC er på et best play? Må vi se. Selvom jeg føler ikke, du har været så meget dernede, så du kunne faktisk godt ikke have været på A. Du var meget oppe ved mig. Ja. Du var i hvert fald med. Jeg svær, det er altid mig. Det er altid fucking mig. Det, jeg spørger hver evig eneste fucking best play. Hver evig eneste best play. Jeg får best play. Ja, jeg er stedet. Jeg vil så komme igen sidst, jeg svær. Jeg synes med alle best plays. Altså, jeg synes med alle. Der er ikke et best play, hvor jeg ikke er mig, der bliver flækket minimum en gang. Hvis ikke to gange. Jeg fucking vinder. Altså, jeg fik lige en knife for næseret, og så vinder jeg. Knife for næseret? Det er ACDC. Okay, for kæft, det godt sted. Kommer jeg til DC 100p igen, jeg ser. Er det en by, eller hvad? Ej, hvor klamt det der. Ja. Profil der, synes man, hvorfor spørger ham, hvad synes du om Israel-Palæstina-konflikten? Og så udtaler han bare tingene forkert med vilje. Det er fucking mange, og der er fucking mange likes. Så er sådan, Zlatan Ibrahimovic, what are your thoughts on Zodiac on that movie? Og han har bare taget fucking seriøse emner med stedet. Hvad er din... god ratio fra ACDC, 0,55. Yeah, let's play. Yep. Det er det, I ser. Stedet var mig, den sad sidst lige i fucking nakken, den der. Den sad sidst lige i fucking kraniet. Jeg var bedst på en. Yep, på dig. Let's go. Let's go, seriøst. Hvor kommer jeg? Nå, kommer jeg. Yep, der. Kommer jeg igen, tror jeg. Yes. Eller hvad? Nej, det er godt, jeg prøver at nakke dig, men jeg får dig ikke. Jeg kommer løbende lige dernede til højre. Der var ACDC. Jeg har vitterligt været død én gang af ACDC, men du er fucking på anden pladsen! Jeg er på anden pladsen, og jeg får fucking best play, tror jeg. Øj! Hey! Hvad sker der? Det er nye tider, mand. Hvad er det? Han bruger radaren som en fucking maskine. Easy money, easy money. Og de liner bare op, seriøst. Det var det, jeg spurgte i dig.